har jo drenge i alle niveauer, men mest af alt, så er det vigtigste, de kommer for, det er fællesskabet. Her i Middelfart, der gør vi meget ud af, at vi er en samlet gruppe. Altså, vi er et stort hold. Drenge har jo glædet sig i mange uger på det her. Det er desværre aflyst på grund af corona, men nu kan vi så langt om længe afholde det. Og ja, jeg kan jo bare se glade drenge overalt. De elsker det.